We've tried to keep our heritage through architecture and through festivals and through just a national identity of being Danish. And when we get Danish tourists that come directly from Denmark, you've got two groups. Those that come here with a very skeptical eye, and they say, wow, this really isn't Denmark. And do you know in Denmark, this is how we do it? And we go, we understand that. We're not trying to emulate Denmark. Then you have the other Danes that come, the other 50% that love it. They can't believe that, oh my gosh, you've done such a good job, and look at the architecture, and we can get all kinds of salty licorice, and we can get Danish pastry, and we can get an open-faced herring, and we can have an aquavit, oh my goodness, and Carlsberg beer. Og det er 100% dansk, det hele, hvad vi laver. 100% dansk? Ja, det er det sgu. Det kan du tro, det er. Det er lige så dansk som i Danmark. Mere dansk. Det er mere dansk, end det er i Danmark. I Danmark, der er det ikke så danske mere. Mener man, at de ikke er danske i Danmark? Ja, der er de gået væk fra mig, og det er, at vi andre, vi laver her stadigvæk. Vi laver det gammeldags danske. Det år, der bruger det for at lave moderne dansk. Nej, det kan du tro, vi er mere danske her, end det er i Danmark. Det vil jeg våge at påstå. Det er dejligt som dansker, synes jeg, at bo i Solvangen. Jeg synes, det er nok lidt lettere at bibeholde ens danske traditioner, når man bor i en by, som værdsætter selvfølgelig Danmark og vores traditioner. Det at tale dansk, det er særligt med den her butik, så er det dejligt, fordi at vi har så mange kunder, som ringer fra hele USA og bestiller chokolade. Så jeg taler dansk hver eneste dag i butikken. I forhold til, hvordan det er i Danmark og trygheden og her, så synes jeg egentlig ikke. Jeg synes egentlig ikke, at der er så stor forskel. Jeg tror nok, vi beskytter vores børn lidt mere på en eller anden måde med, vi passer på, at de ikke må drikke, inden de har den rigtige alder og sådan noget. Hvor der, i Danmark er det nok lidt mere åbent, at man lader ens børn prøve ting sådan lidt tidligere. Jeg synes, det er skønt at bo i USA, men jeg synes, jeg kan godt lide, amerikanerne er dejlige mennesker og åbne, og jeg synes, accepterer folk, som de er. Det kan jeg godt lide. Så der er ikke så meget, som vi, når vi tænker på janteloven i Danmark, den findes ikke rigtig herovre, synes jeg ikke. Thank you. Okay. Take a bite. Let's see. Let me try a bite too. That wasn't a bite. This is really good. It is like Denmark. That's really good. It's like Danish. What do you think? Is it cool? Yes. It's pretty neat, isn't it? You can even eat the trees. Yes. No, that you cannot. All the stuff that's plastic, you cannot eat. But all the house, the roof, everything else, you can definitely eat, yeah. Men må spørge dig det der med sproget og sådan noget. Hvordan synes du det er med sproget? Er det du har sproget. Været så længe? Er det sådan, er det glemmer det danske eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Der går ikke en dag, hvor jeg ikke taler dansk. Ikke en eneste dag. Året rundt. Så det, der er ikke noget problem med det, og så rejser de til Danmark, sådan er jeg til også, ja. Og så her laver vi lidt sne. Det skal jeg lidt sne på, så det ligner, at vi har været oppe i bjergene. I knew it.
Så her kommer jeg rigtig gammeldags hanekam. Og der er da ikke noget, der er mere dejligt at få en hanekam til sin kaffe om morgenen. Og der er mange steder i Danmark, der kan du ikke få sådan noget mere, det går ud af repertoireet af en eller anden grund. Jeg kan ikke forstå det, men det er det altså. Ja, hvad tror du grunden er? Jamen, jeg ved ikke, grunden er, at de synes, det er for gammeldags måske. Jeg ved ikke. Der er ikke noget, der er lækkere end en hanekam. Der kommer lige ud af ovnen. Det er sgu så lækkert, at du... Og du kan ikke undgå at spise hele stykket. Men altså, jeg ved ikke. Den 28. februar, Food Network. Ja. Oh. Og viste hele USA at lave kransekager. I fjernsynet? Og det var den her, ja, på Food Network. Så der lavede jeg kransekager, og der lavede jeg kringler. Så lavede jeg den her kringle her. Og det blev vist 2-3 gange allerede. Luksuskringlen. Jeg læste, at du er 4. generations bager. Ja, det er jeg faktisk. Ja. Jeg er fra Danmark, der har min far bageri, og min bedstefar har bageri, og min oldefar har bageri. Så jeg er sådan en 4. Ja. Er der noget, du vil sige til den danske befolkning? Jeg vil fortælle dem, at Solvang, det er bare stat at tage hen på besøg. Ganske afgjort. Og det ligger lige midt i, selvfølgelig midt i Californien. Og den har nok den mest skønneste belægning her, at du kan overhovedet drømme om. Kig på min brochure her. Hvor kan du finde en belægning i sådan her? En dansk vindmølle og bjerge hele vejen rundt. Og masser af sol. Og sol hele året rundt. Ja. Du kan få alle de soler, der er dansk. Og vi håber på, vi kæmper en stor kamp for at blive ved med at holde det dansk. Og jeg ved godt, at det bliver mere og mere vanskeligt at gøre det i fremtiden måske. Men vi kæmper. Der er en håndfuld af danskere i Solvang, som kæmper for at holde det dansk. Og jeg håber, at det ikke er en tabt kamp. If you lost your way, I would search for you. You were gone today, I would search for two. This is our echo.